Så Kamala Harris, hun går benhårdt efter at vinde over Donald Trump og blive præsident i USA som den første kvinde nogensinde. Og hun tror selv på den. We will win. We are going to win. Og de fleste af jer, der har svaret i fællesskabet, håber faktisk også på, at det er hende, der bliver USA's næste præsident. Så hvad er hendes chancer egentlig for at vinde valget? Mads, hvad siger du? Du er jo ekspert i amerikansk politik. Præcis. Og jeg tænker, at du ved, at den bare skal lige derned, fordi hun tror tydeligvis selv mega meget på den. Ah, jeg vil nok sætte den. Nej, vent. Der er lige en masse ting, vi skal have styr på først. Vi starter med nogle facts. Først hendes navn. Hun hedder jo det her. Men en del har problemer med at sige det rigtigt. Kamala, Kamala, Kamala. You know, there's about 19 different ways of saying it. Hvad med dig, Mads? Ja, det har jeg altså også haft lidt svært ved. Men det skal altså siges Kamala Harris. Okay, så Kamala... Kamala Harris. Yes. Hun er 59 år. Men hun når at fylde 60 inden valget i november, for hun har fødselsdag den 20. oktober. Samme dag som Snoop Dogg. Så er hun gift, og hun er stedmor til de her to. Er der andre facts, vi skal have med, Mads? Ja, så er hun jo kvinde, og hun er mørk i huden. Hun har forældre, der kommer fra Indien og fra Jamaica. This is a historic time, and to be able to see someone who looks like them. Og betyder det noget for hendes chance for at vinde også? Jamen, det gør det rent faktisk. Der er rigtig, rigtig mange, især i hendes eget parti, der gerne ser, at USA for første gang vælger en sort kvinde som præsident. Thank you. Men der er også rigtig mange i USA, der synes, at USA er lidt for meget i forandring i de her tider, og gerne vil bare vælge en hvid mand som præsident. Og nogen synes faktisk, det er vigtigere, hvad hun står for. Og hvad er det så for nogle ting? Ja, Kamala Harris, hun går rigtig meget op i klima, kvinders ret til abort. The freedom of a woman to make decisions about her own body. Altså det her med, at kvinder kan få adgang til at få stoppet en graviditet, hvis de er gravide, men ikke vil have barnet. I like that that's important to her. Og så vil Kamala Harris gerne styrke USA's alliancer. Altså sådan deres venskaber med andre lande? Lige præcis. Men altså, hvad så? Er der også stemmer i de holdninger? Ja, det er der. Der er rigtig mange amerikanere, der er enige med Kamala Harris. Men der er også rigtig, rigtig mange amerikanere, der synes, at USA skal prioritere noget andet. De er nogenlunde splittet lige ned på midten. Det var jo egentlig ham her, Joe Biden, der skulle kæmpe mod Donald Trump, men han trak sig i juli. I'm very sad. I'm excited that he dropped out. I just don't think he's fit for presidency. Og så overtog den cirka 20 år yngre, Kamala Harris, hans plads, for de kommer nemlig fra det samme parti, Demokraterne. Og lige siden det skete, der har hun været overalt på sociale medier, synes du ikke? Jo, det må man sige. Hvor lang tid tror du egentlig, der går, før hun dukker op i vores feed? Der går ikke mere end 15 sekunder. But Oh, der kom det mig. Ja, du er også politiknørd, så det giver mening. Og så prøv lige at forklare mig den her. Ja, altså det her, det er jo en kokosnød, man ser overalt på internettet, som går tilbage til en historie, Kamala Harris fortalte om hendes mor, der spurgte, om Kamala Harris var faldt ned af et kokosnødstræ. Do you think you just fell out of a coconut tree? Altså, det kan folk godt lide, eller hvad? Ja, så nu bruger de simpelthen en kokosnøds-emoji til at vise, at de støtter Kamala Harris. Okay, smart. Mads, hvad synes du egentlig om den her farve? Jo, men den er jo meget fin. Ja, hvis nu var sådan på din næste skjorte. Ja, jeg tror ikke, den vil se meget godt ud. Eller habitjakken der. Nej, men jeg tror godt, jeg forstår, hvor du vil hen. Det er jo den farve, som popstjernen Charlie XCX bruger på sit seneste album, Brat. Og som betyder... møgeunge. Ja, eller sådan en festabe. Ja, sådan en, der er sådan lidt sej. Og det er sådan, Kamala hun er. Charlie XCX, hun skrev på internettet, at Kamala Harris, hun var Brat. If you got something to say, say it to my face. Okay, så ung med de unge, lidt ligesom da hun havde Megan Thee Stallion med på scenen. Eller her, hvor hun går ind til Freedom med Beyoncé. Den er mega god. Freedom, freedom, I can do it. Freedom, I can do it as a food. Beyoncé har faktisk givet hende lov til at bruge den her sang hele valgkampagnen igennem. Okay. Hun er Brad, hun har Beyoncé, og hun har hele internettet, så det er bare... Ej, der er rigtig mange amerikanere, der synes, det er lidt for meget det her med at være sådan ung med de unge. We know young voters will be key. Hvad er det så, hun skal gøre, hvis hun gerne vil vinde? Ja, altså det her præsidentvalg, det kommer til at blive afgjort i noget, vi kalder for svingstaterne. Det er for eksempel staterne Michigan, Wisconsin, Pennsylvania. We are going to win Michigan. Og det hedder jo svingstater, fordi at det svinger fra valg til valg, hvilket parti dem, der bor der, holder med. The path to the White House
runs right through this state. Ja, så hvis man gerne vil være præsident, så er det rigtig vigtigt at tale om de ting, som vælgerne i lige præcis de her afgørende swingstater går rigtig meget op i. Det kunne for eksempel være... Det er så noget som økonomien i USA. About what's going on with our prices, gas prices, food prices. Okay, så hvis vi bare lige forsøger på de der swingstater, så kan vi godt sige, at så er vi der. When we fight, we win! Ja, altså hun er jo i konkurrence med Donald Trump, som har tidligere været præsident i USA, og som er rigtig, rigtig populær hos rigtig, rigtig mange amerikanere. And with your help, we are going to make America great again. Okay, men så hvad ender vi på? Hvad er Kamala Harris' vinderchancer? De ligger nogenlunde lige i midten, fordi det her valg det bliver så tæt. Kan du ikke putte den til den ene eller den anden side? Desværre, det her det bliver meget, meget tæt. Det bliver spændende, og der kan nå at ske mega meget endnu inden valget den 5. november. Og I kan følge med lige her på kanalen, og Mads, det kan være, at vi får brug for din hjælp igen så.